Mit navn er Michael Strøm. I slutningen af august blev jeg opmærksom på, at i uge 40 er der alkoholuge. Jeg har skrevet noget musik, der handler om alkohol, så jeg tænkte, jeg henvender mig til Danmarks Radio, så kan det jo være, at de vil spille noget af den i den forbindelse. Så jeg sendte mails, første gang den 25. august. I dag er det den 14. september, og uge 40 starter den 4. oktober. Jeg har intet svar fået, så jeg bliver ved med at sende mails. Heller ikke noget svar i dag. Mail nummer 13, 14, 15. Men jeg er sgu nok blevet udsegmenteret. Nu prøver jeg at lave en video om det. Så kan det jo være, at de kan se det her på tuben. Nu har jeg prøvet at kontakte Danmarks Radio digitalt. Måske skal jeg prøve analogt. Trådløst, men analogt. Hallo Danmarks Radio, hvis I kan høre mig, så svar på min mail. Det hjalp. Pludselig den 18. september dukker denne mail op. Et autosvar. 25 dage efter den første mail blev sendt, og jeg har sendt i alt 15. Der kan være op til 4 ugers svartid, skriver de. Sikke en handlekraft. Om 4 uger er vi forbi uge 40, så jeg bliver ved og håber. Det hedder Danmarks Radio. Jeg bor i Danmark. Jeg er dansker, så det er vel også en lille bitte smule min radio. Tidligere på året sendte jeg mails til samtlige chefer på Danmarks Radios hjemmeside, selv radioavisens. Det kunne være, at de synes, der ligger en lille historie i, at en pæn ældre mand sidder og skriver en lille musical. Der fik jeg et enkelt autosvar fra en, der var syg. Det er jo ikke, fordi jeg ønsker at forulempe folk ved at sende ting ind i deres ører, som de ikke vil høre på. Men det er almindelig høflighed at svare på en henvendelse. Men det kan jo være, at de bare synes, jeg er et 60'er-udskrab. I dag er det mandag den 4. oktober, og uge 40 er lige begyndt. Alkoholugen er startet, og jeg tror, jeg vil fejre det med endnu et autosvar. Det kan godt være, at de synes, det er noget lort, jeg har lavet. Det er helt i orden. Men de skal da bare svare. Imens jeg har ventet på svar fra Danmarks Radio, har der været tid til at hugge brænde. Bladene er faldet af træerne, og jeg har haft tid til at lave denne her video. Mit navn er Michael Strøm. Det er i dag fredag den 8. oktober. Klokken nærmer sig 3, og jeg lukker redaktionen. Nu går jeg ind og uploader indslaget. Det er 46 dage siden, at jeg sendte første mail. Jeg har sendt i alt 25 mails, og jeg har modtaget 11 autosvar. Men ærligt talt, Danmarks Radio.